So how many tunes do you guys have? We started with two. Two? To see if, yeah. With the time. Goes. Sure, yeah. Of course. But we have a lot of other stuff to work on if the time is. Yeah. Okay. Med lydudstyr i. Det bliver optaget, og det bliver filmet. Og så de unge mennesker, de får mulighed for at få det med bagefter på et decideret link. Så velkommen til Dynaudio Unheard. Mit navn er som sagt Mark Johnson, og det er mig en fornøjelse at præsentere de næste unge herrer. De har lidt R&B og hiphop inspiration i deres musik. De er meget friske, de er meget kække. De ser ud som om, de er klar til at ligge jer ned. Mine damer og herrer, tag godt imod Lille Vang! Er klar? Kom så. Du holdt mig oven vandet, når mine skulder de sank. Løft din hageknægt, ikke vise du ramt. Hvad der sker, der gjorde ondt, men ingen vej har været for langt for dig. Al den kærlighed, du gav, jeg bare har lagt fra mig. Jeg husker tydeligt for sengetid, hvor du sang for mig. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har hørt et tak fra mig. Nej, men du holdt mig oven vandet, når mine skulder de sank. Hver gang, så jeg løfter min hage nu, uanset om jeg er ramt. Vender tilbage for at indhente, hvad jeg har tabt. Du havde jo ret, jeg har været lukket i. Nu ser jeg det klart, for det første gang jeg opdager nøglen var i de sange du har sunget for dig siden jeg var barn. Jeg mærker jeg er her, nye lyskælder nu. Du tager dig af mig, så jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du roligt nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. Mærker jeg er her, nye lyskælder nu. Du tager dig af mig, så jeg har, hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde, skønt og sagde du roligt nu. Da de andre sagde, skønt og sagde du. Du holder hånden over en gang til. Mit liv er ung, der er for meget jeg vil. Og alle de her lys, der blinker, gør jeg sænker farten og venter, yeah. Når livet virker som en sovepille, holder du mig vågen, jeg må ikke sove. Når jeg er her, mærker jeg her, lige at vi skal der nu. Du tager dig af mig, så jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du roligt nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. What's up? I almost can't hear the back track. Okay, that's separate mix. Flex? He'll get you hooked up. Both of you guys? Yes, please. Okay. Do you want to run the track so we can check that for you? Yeah.
Yeah. Is that feeling better? Is that better? Getting you hooked up? Okay, cool. Rolig nu igen. Tag rolig nu igen. Ja, lad os gøre det. Det er ikke noget med det, jeg gør. Det er fint, ikke? Super. Are you guys, are we doing the same track again? Is that the gate? Okay, because the backing track was up. That's fine. Sounds good, huh? Smooth. He probably needs to make sure you guys are close. Yeah. Picking you up especially. You're good. Cool. All right. Okay, anytime, guys. I think we're all good to go. Yes. Skulder det sank. Løft din hageknæk, ikke vis du ramt. Hvad det slidt har gjort ondt, men ingen vej har været for langt for dig. Al den kærlighed du gav, jeg bare har lagt fra mig. Jeg husker tydeligt ved sengetid, hvor du sang for mig. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har hørt et tak fra mig. Nej, men du holdt mig oven vandet, når min skulder det sank. Hver gang, så jeg løfter min hage nu, uanset om jeg er ramt. Vender tilbage for at indhente, hvad jeg er tabt. Du havde jo ret, jeg har været lukket i. Nu ser jeg det klart, for det første gang jeg opdager nøgen var i de sange du har sunget for mig siden jeg var barn. Jeg mærker jeg er her, nye lys kalder nu. Du tager dig af mig, så jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du roligt nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. I think they like that one.
The next one. Yes. What's the, hey, so I gotta know, what was that called? Calm Down. Calm Down. Yeah. I like it. That one I can write. I have to use crazy things. Okay, so what's this one called? The next one is called Dreams. Dreams? Yep. Like? In Danish. Yeah. In Danish, I guess. I'm trying to pronounce everything good, but phew. It's called Brømmen. Brømmen? Brømmen, yeah. Everybody gets to laugh at me trying to speak Danish. I'm doing the best I can. Okay, everything comfortable headphone-wise? That seems better now with the track and everything? Yep. Should we get the backing track a bit up? Backing track even more. Lex is on the case. Okay, give him a second. Also for the guitar player. Guitar player? Okay. Is that okay? Nice. And you and the guitar player, you're sort of balancing each other, it seems like. I'm sort of putting one on one side, the other on the other, so they kind of interact a little bit. So, you know, keys sometimes are out like this, or just sort of that way. That way there's a play back and forth between them. Cool. Let me hear the tom-toms real quick. Just doop-doop. Okay. Is there some extra stuff you were hitting on the pad that was sort of like fill stuff? Okay. Okay, got it. Oh, yeah. I know that one. And the bass. Is the bass in the track? Bass is in the track. Okay. Cool. What's that? Bass DI. Oh, okay. Hold on. Give me a second. All right. I'm ready whenever you guys are. We good? Yeah. Kom så, drenge. Halv blind, tung sind, lukker op for et nyt sted, ja. Overblik over tilfældighed, alt og ingenting her lader dig rive med. Er det hævns love, og jeg er en synder? For jeg er lukket ud, inden det hele begynder. En flugt fra hverdagens bekymringer. Ende lange muligheder og forløsninger. Pludselig er jeg vågen. Hvorfor er jeg strandet? Jeg har mit det ene sted. Ja, og du er dit det andet her. Ja. Der er altid højt til loftet, altid plads til mig. Og ofte er der ingen andre. For mig og mine tanker, yeah. Jeg ser de farver, dine øjne. For man siger på den anden side græs, og det grøn, og den anden side, det må være her. I de sidste timer undrer jeg mig ofte over, hvorfor verden er et bedre sted, så længe jeg bare sover. Jeg er der nu, når jeg ligger og drømmer. Et øjeblik, hvor tankerne strømmer. Et sted, hvor alt omkring mig, der tynger, falder ned. Anden form for virkelighed. Jeg er der nu, når jeg ligger og drømmer. Et øjeblik, hvor tankerne. Lukket, men ikke indebrændt. Verden udenfor er kold. Herinde er der dejligt varmt. Livet er en kamp, og jeg får nu nok en skramme. Men det er ikke i dag, for nu lukker jeg af for støj og larm. Nu lukker af for alle sammen, og lader verden vente. Jeg putter ud af rammen for de tanker, jeg har sendt. Så de får alle mere snor lige inden jeg lader dem drive frit omkring, ligesom bladet i vind. Jeg ligger og drømmer. Et fristed som dette er umuligt at finde. Et sted hvor alle omkring mig der tynger falder. Indebrændte tanker får mig tårer på kind. Så jeg lader dem drive frit omkring som bladet i vinden. Okay. Jeg er der kun når jeg ligger og drømmer. Et øjeblik hvor tankerne strømmer. Et sted hvor alle omkring mig. Da da da.
godt med det. Nice. Super. Ja. Skal vi tage til mig igen så? Ja. Skal vi tage til mig? Tag mig? Tag mig. Skal vi tage et mere? Jamen, skal vi lige tage mig først? Nej, det har vi. Ja, nej, det har vi ikke. Tag til mig. Men, jeg, men rolig nu, sad ikke. Skal vi tage den? Missing something that can't? How much time do we have? I don't think a huge amount, unfortunately. Let me see here. We've got half an hour before the next one. I'll tell you what. Okay. What I would like to do, if we could, to do another pass of the first song, okay? I don't think I had the bass right. So I had the track and everything like fine like that, but I didn't have the bass right because I didn't know what was going on. Awesome. Give another crack at that. Let's just go for it. Let's just knock it down. Yeah, yeah. Let's do that. Let's do it. All right? Cool. Come, sir. Vandet, når mine skuldre de sank. Løft din hageknæk, ikke vis du ramt. Hvad er det skidt og gjort ondt, men ingen vej har været for langt for dig. Al den kærlighed du gav, jeg bare har lagt fra mig. Jeg husker tydeligt ved sengetid, hvor du sang for mig. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har hørt et tak fra mig. Nej, men du holdt mig oven vandet, når mine skuldre de sank. Hver gang, så jeg løfter min hage nu, uanset om jeg er ramt. Vender tilbage for at indhente, hvad jeg har tabt. Du havde jo ret, jeg har været lukket i. Nu ser jeg det klart, for det første gang jeg opdager nøglen var i de sange du har sunget for mig siden jeg var barn. Ja. Mærker jeg er her, nye lyskaller nu. Du tager dig af mig, så jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du roligt nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. Mærker jeg er her, nye lyskaller nu. Jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du rolig nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. Du holder hånden over en gang til. Mit liv er ung, der er for meget jeg vil. Og alle de her lys der blinker, gør jeg sænker farten og venter, yeah. Som en sovepille. Holder du mig vågen, jeg må ikke sove. Når jeg, når jeg er her. Mærker jeg er her. Nye lyskatter nu. Du tager dig af mig, så jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du rolig nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. Jeg har hvad jeg skal bruge. Da de andre sagde skynd dig, sagde du rolig nu. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. Da de andre sagde skynd dig, sagde du. For jer? Hvad? Det er bedre. Ja. Det er godt nok.